Hvordan placerer man sejlene? Placerer man den så, og den ene side er foran og den bagved, men det fungerer jo ikke, hvis man sætter dem i midten, sådan tæt ved hinanden, og så fra siderne. Og hvis masterne de er trekantede eller runde, så betyder det ikke. De skal jo kun være firkantede. Så noget med sejlens form, altså både om de er trekantede eller firkantede, tror du også har betydning? Ja, så duer det slet ikke, fordi hvis de er hvis de er trekantede, så sidder de jo bare sådan, og så går vinden lige forbi dem. Og hvis de er runde, så går vinden også lige forbi dem. Men hvis de er firkantede, så fanger de hele stedet. Okay, så noget med sejlens form har også stor betydning. Så vi må lave et spørgsmål, der hedder, hvilken façon skulle sejlet have? Er det bedst, at de er trekantede, firkantede eller runde? Ja. Og du har en idé om, at de er bedst, når de er firkantede? Ja, fordi hvad står sejlet er lavet af? Fordi hvis det nu var, det ikke var vindtæt, så ville man ikke kunne komme fremad. Hvis det ikke var vandtæt, så ville det ikke gå i stykker, når det blev tordenting. Så man skal bruge de rigtige materialer, når man laver det stof. Så hvis du skulle stille det som et spørgsmål, hvad skulle det så være? Hvad stof sejlene er lavet af? Ja.